Kommer til at spille formentlig fuld tid i dag, fordi Trine Østergaard Schweiz foran 1-0. Skal bolden holdes i gang. Og det blev den. Brands første startopstilling på. Lilsevis bliver fanget. Som også gjorde det rigtig, rigtig fornuftigt. Så blev der sig en motorvej. Heindal står i vejen, følger godt. Anne-Mette Hansen, god aflevering. Dansk kontrascoring. Ja. Den var der ingen af mod Holland. Overhovedet ikke. Jeg er opmærksom på Kyndig, som laver de her stående skud. Nu er hun i tysk håndbold. Kommer på her. Det er godt. Og smider den i ånden. Hun er nødt den her. Jørgensen brænder på Schøbak. Forsøg med Tamborg trække en angrebsfejl. Glemmer altså at tage armene med op. 7 minutter håndbold. Men det her kigger slet ikke. Kvalificeret forsøg fra Christina Jørgensen. Heindal samler op. Og hvad du ser? Får en ny mulighed i kontrafasen. Den er gang mere præcist fra Sandra Toft. Emma Halilsevic. Var det juleben? Mæk, ja. Ja, måske er det fordi Lærke Jern og dygtiggør sig i den her specialdisciplin. Igen. Det er fint danspil. Ja. Sat op til Anne-Mette Hansen. Ja, som afstand mod et flat. Afslutter godt. Kunne ikke kaste den derud. Og her kan det altså ikke holde Anne-Mette Hansen. Der er så meget fysik. Men et dansk hold, som synes jeg, at få etableret den her kontrafase og strukturen. Kører altså bare på derude fra Emily Only Brandt på Sandra Toft. Kom bare en tur mere. Og hun er ikke bange for at gå, og så er Lilsevis altså nødt til at bevæge sig en lille smule længere ud. Og det var godt med en scoring i overtallet, fordi den del haltede også gevaldigt forleden. Ja, det var talt. Og derfor langt bedre start. Topmål sig Iversen. Stort kvarter. Sandra Toft så også kun med en enkelt redning på den første del af kampen. Ja, det er godkendt. Men Schweiz får altså for mange mål. Og igen, altså, kommer ikke rundt om screeningen, Christina Jørgensen. Ikke helt i nærheden. Til 5-5. Schøbak snupper Mirai. Mirai har jo i øvrigt til altså gengæld plads ud til Cecilie Brandt. Sådan. Og det er et godt forsvarsspil. Dejlig nemme mål. Som kan give lidt mere tryghed, og man lige får slået det her hul. Her kommer det der løbskud. Og armene bliver hele tiden. Godt rej. Bjørnet Cecilie Brandt. God dansk scoring i et overtal uden Simone Petersen. Og Brandt. Og sætter det op til sig selv. Ja. Og det her, det er dejlig power. Langt fra. Altså sådan en som den der, nu bliver hun også skiftet ud. Sejrsen med lidt vand i voldsked. Spiller ud på det brede punkt der.
Godt, Borgård. Til Sara Iversen. Iversen gør det godt. Og er dygtig til at rulle. Væk her. Til gengæld kommer Danmark i fart. Godt, Mirai. Ja, løber direkte ned igennem. Ui, der bliver plads til Kyndig. Det passer simpelthen ikke, at Danmark bliver ved med at brænde straffekast. Det skete også mod Holland, og det har tidligere været et spøgelse på det danske landshold. Altså. Ikke så meget pjat med Mirai. God igangsætning også fra Anna Christensen. Ja. Men igen, altså... Danskerne tæver altså de her dueller. Når den frem. Ja, det gør den. Spil Lotto, det er lørdag, her lille så vidt. Men det er meget, Peter. Et par omgange. Kyndig. Gauchi stående. Anna Christensen er næsten nede ved den. Ja, hun er faktisk nede ved den. Og begynder altså anden halvleg sammen med Mirai, Anne Mette Hansen, Katrine Heindal, Louise Borgård og Cecilie Brandt. Vældig udfordret forleden. Og igen bliver passiv. Det er godt. Bidrager til gengæld rigtig glimrende i den modsatte ende i den her kamp. Så fik Trine Mortensen sit første mål på det danske landshold. Jesper Jensen sagde, der skulle have navn for at fjerne smilet på en slæber, da han tirsdag aften sagde, ved du hvad, du spiller også. Eminekker får masser af plads i overtallet. Eminekker fortsætter med at gøre det godt. Og med Heindal udvist, og Rikke Iversen ikke aktuelt, så bliver det altså Anne Mette Hansen her, der giver den som stregspiller. Ja, fint sat op til Anne Mette Hansen. Og god timing. Og så er Iversen. Ja, hun holder nærmest 2 spillere derinde. Godt. Nej, kryds op til Borgård. Ja. Men Mirai lidt ned i tempo, og så accelererer hun igen. Og det her, det er jo bare et kryds, der fuldstændig splitter Schweiz forsvar. Kan det ikke samle op? Og så... Og det er altså også... Så får de sådan en... Ja, det er jo på det hele. Og så sådan irriterende. Og pladsen til Trine Mortensen fra Anna på Sjøbak. Det er en god chance. Godt dækket af Cecilie Brandt. Og topmål, Sara Iversen. Det var godt. Hun ramte målet, for der var 3 afleveringsmulighed i det danske forsvar. Og det forsvarsspil, det bliver belønnet. Meget mere bevægelse. Og kontrascoring nummer 15 for Danmark. Ja, ja. Ej, det er godt. Ja. Du ikke ser, at den ene ukrainske dommer er ved at blive uddelt en udvisning til... Godt, Sanna Christensen. Hun bliver bare ved derude. God måneds tid til Schweiz debuterer ved en slutrundespiller hjem for første gang nogensinde i den første kamp samtidig. Den gik lige akkurat. Venstrefløj på det danske landshold i den familie. Hendes svoger i anden halvleg mod Bjergbro Silkeborg. 1916. Der var plads ind om Anna Christensen. Men det skulle have taget. Syvende scoring.
Og det er altså både som her. Der står de og sover i det schweiziske forsvar. Fik hun fat. Godt spillet. En god landskamp fra Cecilie Brandt. Stadig Jørgensen og mere rej. Nu er det Simone Petersen. Der kunne. 31-23. God bold, Simone Petersen, og god scoring, Trine Mortensen. Og når det danske hold slår bolden i jorden, og så ser, hvor der er plads, jamen, så kan de jo lige. Kommer armene med op. Godt dækket. Heindal. Og Trine Mortensen ubesværet. Kommer Borgård i fart igen. Ja, og giver plads til Simone Petersen. Altså... det er godt. Dejlig øjning fra Anna Christensen. Althea Reinhardt eller Sandra Toft ikke skulle være der. Hun skulle holde sin fart, og det har han jo fuldstændig ret i. Det er godt læst af Borgård. Der er topmål. Og der er dansk scoring. Her var Tabea Schmidt. Fint danspillet. Sejr Iversen til 36-24. Kom Tranborg. Ja da. Første danskere, der har været på banen, lavet mål. Og så kom Tranborg der i gang målmæssigt. En scheme. Ja, fordi du kønte ikke igen. Markering for passivt spil. Og Gauci slutter med en reducering. Danmark har 5 sekunder til at komme til en kvalificeret afslutning. Simone Petersen. Trine Mortensen når det ikke. Danmark vinder 38-25 efter en mere end godkendt anden halvleg. Meget bedre. Anden halvleg Anna Christensen meget bedre, og derfor en komfortabel dansk sejr. Men første halvleg, hvor Schweiz fik alt for mange mål.